har i hele perioden haft fokus på gymnastik. Har I lige så meget vand i sko i? Nej. Mikkel Pilegaard Fransen er en dedikeret gymnast og elev. Faktisk bare sådan generelt ambitiøs på egne vegne. Og det er derfor, han har matematik. Og ikke mindst gymnastik på Vejstrup Efterskole. Ja, det er godt det der, Mikkel. Det er en helt anden måde, at man lige pludselig laver sports på. For eksempel så gik jeg på landsholdet og havde landsholdstræner der. Og det er Helge, som så også er træner her. Og så kommer jeg på skolen og starter, og så er lige pludselig min fysiklærer også. Og det giver sådan et rigtig fedt samspil med det aktive og det boglige. Så skal du egentlig bare være cool, og så skrue op ad ind. På sådan en helt almindelig mandag får man lidt af det hele. For Mikkels vedkommende bliver det til omkring 4 timer i hallen, plus det løse. Gennem tiden har Vejstrup Efterskole udklækket adskillige elitegymnaster til såvel lands- som verdenshold. De går fra at være store juniorer til at bevæge sig tæt på at være inde i de voksne strækker. Og når de kommer herfra, mange af dem, så kan de gå direkte ind på et seniorhold og kan lave og deltage i konkurrencer og opvisninger. Lige nu er vi i gang med at øve noget grundgymnastik. Skolen har 7 fastansatte gymnastiklærere og cirka lige så mange gæstelærere. En dyr, men nødvendig investering. Men det gør jo, at vi har tid til hver enkelt elev, og vi har tid til at fordybe os i de små ting, og vi har tid til at arbejde med kvaliteten i hver enkelt lille bevægelse. Så skal du bare gå meget tidligere. Er du med på det? 2, 3 og 4. Finpudsning, det er vejen frem, hvis det skal blive flot i sidste ende. Og det er det, vi stiler efter, så jo flere gange vi får det kørt, jo bedre bliver det simpelthen til opvisningerne. Tidt så oplever man jo drengene, at de føler sig nærmest usårlige eller udødelige. Og at de kan springe derud af og vil lave store ting til opvisninger og konkurrence, som de kan klar til. Og der går vi ind og styrer dem rigtig meget og guider dem i den proces, at de vælger de rigtige spring til de rigtige opvisninger. I dagligdagen kommer det sig ikke så nøje, om man er på landsholdet eller nybegynder. Hey, Mark. Det er ligegyldigt, hvor dygtig man er, når man kommer. Men at vi har en forventning om, at man har lyst til at dygtiggøre sig personligt. Og det er de små sejre. Ja, det er godt. Når det rigtigt gælder, er Mikkel og de andre landsholdsdrenge med til at løfte det i forvejen høje niveau. Det giver en helt ny konkurrence. Der er mange, der har været på efterskoler før, og har prøvet at være den allerbedste på skolen, og der er ikke rigtig nogen, der kan nå den. Her der er lige pludselig en master, der kan ligge og presse på, og man tænker, okay, hvis han kan det, så bliver jeg nødt til også at udvikle mig lidt den retning for at kunne følge med. Så man bliver virkelig udfordret. Vi er med til at øge den træningskultur, vi har. Vi er med til at styrke træningskulturen og gøre den komplet på en eller anden måde. Så selvfølgelig er det rigtig vigtigt for os, at vi har nogle gode gymnaster, som går foran og er nogle gode eksempler. I løbet af foråret skal skolen lave 28 opvisninger. Om en uge går eleverne på gulvet til den første og største. Man skal lige nå at lære det helt, så det ikke går galt til opvisningen. Men vi har lige en hel uge med masser af springtræning og rytmetræning til at lære det. Så det skal nok nå at blive godt. Før Mikkel Pilegaard Fransen når så langt, er der lige et par spring mere, der skal øves. Og en valgfagstime i dagens, der skal overstå. Men det er det hele værd, når man først står der på gulvet foran publikum sammen med sine 219 bedste venner. Ja, man flyver lige en halv meter højere i alle springene, fordi der er adrenalinkick i kroppen, og så smiler man, som man aldrig har smilet før, og man er fuldstændig færdig efter sådan en opvisning. Så det er bare det fedeste. Ja. Rigtig godt afslut, men så skal du bruge lidt mere opad, så du Nu er det showtime. De 3 efterskoler står klar på gulvet med den kæmpe store intro. Og her ved siden af mig, der står en sand gymnastikekspert. Han hedder Christoffer Bjørn og har været på verdensholdet og har også selv været elev på Vejstrup Efterskole. Og i aften, der skal han hjælpe mig med at kommentere på det, vi ser. Christoffer, hvad kan man forvente sig af den intro, som de har gang i hernede nu? Altså i aften, der kan vi forvente en intro med fuld hammer, og så kan vi bare forvente 3 efterskoler, der bare er maks klar til at give den fuldstændig gas. Du har selv stået på gulvet flere gange. Hvad er det for nogle fejl, der kan ske hernede? Hvor risikabelt er det, de har gang i? Altså, det er elever, der har styr på tingene, men selvfølgelig kan der ske fejl, det kan der for alle.
men det er ting, de har øvet frem mod i lang tid, og både springene og serierne er indøvet så meget, at det skal de kunne, og det kan de. Så det sidder på, det sidder på ryggraden, det de skal lave? Det er det eneste, vi kan forvente, synes jeg. Det bliver i hvert fald et bragt show, det tror jeg helt sikkert på. Og det show, det skal vi se lige om lidt. Sikke en opstart, Christoffer Bjørn. Hvordan synes du, at de kom i gang hernede? Altså, jeg synes, det er kommet godt fra start. Vi kan se både eleverne ude på gulvet og de gamle elever, som har sprunget nu her, at de er bare fuldstændig klar, og de lander på benene, og det er en, det kan man sige, det er en god start.
Ja, fordi det er faktisk ikke en selvfølge, at man lander på benene, når man laver så svære spring, som de har gang i dernede på gulvet. Altså, man kan sige, at du roterer jo, altså, de her drenge, de roterer 1, 2, 3 gange i luften, og skal udmærke sig ved at lande så præcis på benene som overhovedet muligt, og lande så stille og med så meget overskud som overhovedet muligt. Og det, altså, det er jo selvfølgelig svært, når man rører rundt i luften, som den sidste her, han gjorde 3 gange. Og så bliver du nødt til at være klar på lidt af hvert, fordi du kan have forskellige afsæt, og der er bare flere ting, der lige spiller ind. Det er måske også første gang, mange af de her springere, de har prøvet at springe i sådan noget lys her, for eksempel. Ja, fordi hvad gør det egentlig af forskel for dem, at de har et særligt lys på, når de springer? Altså det lys, de normalt plejer at springe i, det er normalt heldlys. Og det betyder, at de kan ligesom se, de kan både se publikum, men der kommer heller ikke så meget spot oppefra, som der gør her. Og det giver dig bare nogle helt nye muligheder, nogle ting, du ikke har prøvet. En ekstra udfordring er det, når en del af oplysningsmusikken spilles live af skolens egne elever. Spring, dans, trommer og guitar. Læn jer tilbage, for nu er Ringe klar. Værsgo, tag godt imod Ringe Efterskole. Nu kommer Ringe på gulvet, og det er jo dem, som vi har talt om. De har live musik med i deres show. Rigtig spændende. Ja. Hvor tit altså, ser man det? Det ser man ikke så altid. Ringe, de gør det også, fordi at de har en musiklinje på skolen. Og så er det bare, altså, det giver nogle helt nye udfordringer. Og nu kommer fanerne ind. Ja. Hvad betyder fanerne for gymnastikken? Altså det fanerne betyder gymnastikken, det er, at altså det er bare noget, du har respekt for, og noget, du ser op til. Og vi ser også, at publikum rejser sig op, når fanen kommer ind. Så det er bare, det har en helt speciel betydning i den danske gymnastik. Udover så kan man også sige, at Ringe, de er den eneste skole, som går ind til den her sang hvert år. Og går ind og synger til den her sang hvert år, som også giver dig en... Det giver dig ligesom et samvær og et fællesskab. So you cry still, tears all in a pillowcase.
Big girls, I'll get a little taste out. Pushing me away so I give her space out. Dealing with a heart that I didn't break. I'll be there for you, I would care for you. I keep thinking you just don't know. Trying to run from that, say you're done with that. On your face, girl, it just don't show. When you're ready, just say you're ready. When all the baggage just ain't as heavy. And the party's over, just don't forget me. We'll change the pace and we'll just go slow. You won't ever have to worry. You won't ever have to hide. You've seen all my mistakes. So look me in my eyes. Så ringe i gang. Det vil man sige. De er kommet godt fra start. Vi skal se fra ringe. Det bliver noget med trampolin. Ja. Man kan se nu her, så går drengene, de løber ud og gør ligesom klar til, at de skal springe trampolin, og pigerne, de skal til at lave en pige, som de er fuld gang med nu her. Som lige kamuflerer og skifter lidt. Ja, lige præcis. Tricket er lidt at komme ind og ud med modder og trampolin og så videre så smooth som overhovedet muligt. Og det gør de jo godt her ved at få pigerne i gang også. Laver halvandet. Det går i salto, man